Jamen, hej med jer, kære medlemmer af Vejle Lærerkreds. Mit navn er Mark Hemmingsen. Jeg er TR op på Nova-skolen, og jeg har i sinde at stille op til Vejle Lærerkreds kredsstyrelse. Og det har jeg af nogle forskellige grunde. Det ene det er, at jeg har fået lov til at være med i kredsstyrelsen i det forgangne år. Jeg er nemlig trådt ind som supplant og har fået noget indsigt i det arbejde, vi laver her i lærerkredsen. Udover det, så har jeg 2 mærkesager, som betyder rigtig meget for mig. Det ene, det er selvfølgelig vores arbejdsmiljø og den arbejdstidsaftale, vi arbejder under. Og jeg vil rigtig gerne gøre mit bidrag til, at vi får det optimale ud af de rammer, vi har nu, men også får mulighed for at præge kommende arbejdsmiljø fremadrettet. Udover det, så vil jeg også rigtig gerne sætte fokus på en anden mærkesag, som er vores retssikkerhed. Det skal ikke være nogen hemmelighed, at der på det seneste, både i Vejle og andre steder i landet, har været en stigende tendens til injuriesager mod vores kolleger, og det vil jeg rigtig gerne gøre en indsats for, at vi får sikret vores retssikkerhed på det punkt, og give mit bidrag til at løse de problemstillinger, der er der. Så jeg håber, I vil dukke op til vores generalforsamling, og jeg håber selvfølgelig på jeres stemme.